Den formodede gerningsmand blev efterfølgende dræbt af politiets skud. Foto: Rudger Bosch. En mand har torsdag morgen stukket to personer ihjel i en moské nord for Cape Town i Sydafrika, oplyser en talsperson ved politiet. Flere andre er kommet til skade i angrebet i byen Malmesbury, der ligger omkring 70 km nord for millionbyen Cape Town. Den formodede gerningsmand blev efterfølgende dræbt af politiets skud. Politiet i Malmesbury blev kaldt til den lokale moské, hvor de fandt to døde med stiks og flere sårede, siger Noli Yoso Roxana ved politiet i Western Cape. Den formodede gerningsmand menes at være i 30'erne. Han ignorerede ifølge politiets talsperson en opfordring til at overgive sig. Derpå blev han skudt og dræbt, da han angreb betjentene. Bevæbnet med en kniv angreb han politiet, som forsøgte at få ham til at overgive sig, siger Roxana. Motivet til angrebet er endnu ukendt. Torsdagens angreb er blot den seneste alvorlige flere hændelser i sydafrikanske moskéer i år. I maj var en moské i nærheden af havnebyen Durban ramme om et knivsangreb. En imam blev dræbt, og to andre blev alvorligt såret. For dage senere ledte politiet efter en bombe samme sted, og Sydafrikas politiminister, Barkisele, besøgte moskéen. Sydafrika er plaget af vold og sociale spændinger, der bunder i fattigdom og store indkomstforskelle. Men disse spændinger er sjældent forbundet til militante islamister, som det ses andre steder i Afrika. Sydafrika er kendt for at have en relativt udbredt tolerance mellem landets forskellige religiøse grupper. Omkring 1,5% af landets befolkning er muslimer. Knap 80% er kristne. / Ritzau / AFP